vil nu vise, hvordan man kan bestemme partisættet for ugrupperede observationer. I det her tilfælde ser jeg på godstørrelser, på størrelse 37-43. Her ser vi hyppighederne, det vil sige, at der er 5 personer med størrelse 37 osv. Man kan også skrive samtlige observationer ned i en kolonne, som er gjort her. Det kan man gøre med en særlig kommando, men det kan ikke gøre så meget ud af her. Men der er altså 5 celler med tal 37, 9 med 38 osv. dernede. Der har vi alle godstørrelser listet i rækkefølge. Hvis man bare har data i med 2 kolonner her, så kan man bestemme partisættet med en udmiddel kommando. Man skal ind i værktøjsvinden, og så skal man vælge statistik, statistiske beregninger, og så er det statistik med én variabel. Vi har kun 2 størrelser. Antal lister, det er kun én, så det er kun godstørrelsen, vi er interesseret i. Og x-listen, der skal man vælge godstørrelse. Og frekvenslisten, ja, man kunne tro, det er frekvensen, men det er altså hyppigheden, vi skal bruge. Og så resultatkolonnen, det er det, der har jeg noget i foran. Så for eksempel har det til at stå i kolonne F. Og så får vi en hel masse oplysninger. Det vi skal bruge her, det er altså partisættet. Q1x betyder første parti, den er altså 38. Det vil sige 25% har en fuldstørrelse på 38 eller derunder. Medianen, anden parti er 39, og tredje parti er 40. Man kan også få oplyst den mindste skolestørrelse og den største, den lige står også i tabellen. Hvis man var interesseret i middelværdien, så er den også udregnet her, det er x'et med stregen. Og så den gennemsnitlige skolestørrelse er lidt under størrelse 39. Hvis man i stedet for har alle observationer i rækkefølge i en lang liste, så kan man jo bestemme partisættet ved at bruge metoden med midterste observation. Det kan være lidt uoverskueligt, hvis man har mange observationer, så man kan få Inspire til at lave et boxplot. Og det kan man gøre, hvis man har alle observationer listet, som vi har her i rækkefølge. Måden man gør det på, det er, at vi går ind i data, og så vælger vi hurtigbar. Men for at kunne gøre det, så skal man lige stå i den rigtige kolonne. Vi kan se, nu bliver den mørkt. Det giver os ikke boxplot, men et prikdiagram. Og det kan vi så lave om til et boxplot ved at højreklikke. Og så simpelthen vælge boxplot. Og så kan vi aflæse det samme som før. Mindste skolestørrelse er 37. Første parti er 38. Medianen er 39. Tredje kvartil er 40, og den første skolestørrelse er 43.